Velkommen til Basis om Europa i tale og tegninger. Grundstenen til det EU, vi kender i dag, blev lagt kort efter 2. verdenskrig, hvor Europa var en verdensdel i kaos. EU har gennem de sidste 50 år udviklet sig til et politisk og økonomisk samarbejde mellem de 27 europæiske lande. Et samarbejde, der omfatter en lang række politikområder, lige fra konkurrencelovgivning og transportpolitik til cigaretreklamer og terrorismebekæmpelse. Derfor præsenterede Frankrigs udenrigsminister Robert Schuman den 9. maj 1950 et forslag om det europæiske kul- og stålfællesskab, hvilket var en handelsaftale med kul og stål. Der var 6 europæiske lande, som underskrev traktaten om det europæiske kul- og stålfællesskab, og dermed grundlagde det samarbejde, der senere blev til EU. De 6 lande var Belgien, Frankrig, Holland, Italien, Luxembourg og Tyskland. Gennem årene har samarbejdet udviklet sig såvel i dybden som i bredden, hvilket betyder, at samarbejdet er blevet stadig mere omfattende, og at flere lande er kommet med i samarbejdet. I Europa er de 3 vigtigste institutioner Kommissionen, Ministerrådet og Parlamentet. Kommissionen er en af de vigtigste institutioner i EU, den er hovedsæde i Bruxelles. Den består af en politisk ledelse med 27 kommissærer med ansvar for hver sit politikområde. Kommissærerne bliver udpeget for en periode på 5 år af medlemslandenes regeringer efter godkendelse af Europaparlamentet. Alle medlemslandene har 1 kommissær. Kommissionen har som hovedregel eneretten til at fremlægge lovforslag i EU. Herefter er det oftest rådet, gerne i samarbejde med Europaparlamentet, der vedtager lovene. Men kommissionen kan også i nærmere afgrænsede tilfælde selv vedtage regler. Kommissionen har det overordnede ansvar for forvaltning af EU's budget. Derudover skal kommissionen holde øje med, at medlemslandene overholder EU's regler. Europaparlamentet består af politikere fra alle medlemslandene. Der er 736 medlemmer i Europaparlamentet. Hvert medlemsland vælger sine repræsentanter ved direkte valg, der finder sted hvert 5. år. Seneste i juni 2009. Antallet af repræsentanter fra hvert land afhænger af medlemslandets størrelse. Danmark har 13 repræsentanter i Europa, i forhold til Tyskland, der har 99 repræsentanter i Europaparlamentet. Medlemmerne af Europaparlamentet må ikke samtidig have et nationalt parlament, f.eks. Folketinget. Europaparlamentet er medlovgiver sammen med rådet, når man benytter en fælles beslutningsprocedure til EU-lovgivningen. Den fælles beslutningsprocedure indebærer, at rådet og Europaparlamentet skal være enige om et lovforslag, før en retsakt kan blive vedtaget. Derudover er det Europaparlamentets opgave at udøve demokratisk kontrol ved EU's institutioner, hovedsageligt Kommissionen. Rådet for den europæiske union kaldes ofte for Ministerrådet, eller blot Rådet. Rådet er den centrale lovgivningsinstitution i EU. Når man siger, at medlemslandenes minister mødes i rådet, betyder det ikke, at alle ministerne mødes på én gang. Hvis emnet er landbrug, stiller landene med landbrugsministerne, og så fremdeles. Man kan altså tale om forskellige rådsformationer, som der er i alt 9 af. Stort set alle beslutninger i rådet træffes efter enstemmighed eller med kvalificeret flertal. Men uanset hvilken afstemningsmetode traktaten foreskriver, er det almindeligt, at rådet søger konsensus, det vil sige enighed i alle sager. Enstemmighed betyder, at et forslag kan forkastes, hvis blot en enkelt land stemmer nej. Med andre ord, alle lande har vetoret. Og det var alt fra Europa i tale og tegninger.